E-Business Randers præsenterer dagens fif til social media marketing. Bremer og Bensten. Facebook er en tung spiller på de sociale medier og har haft storhedstid siden 2008. Derfor er de nødt til hele tiden at udvikle sig. Og det sker blandt andet nu, hvor de implementerer ePays betalingssystem, som simpelthen gør det muligt for virksomheder at implementere deres webshop direkte på Facebook-siden. Så deres følgere, deres liker simpelthen kan købe uden at forlade Facebook-siden. Hvilket er en kæmpe mulighed for at komme endnu tættere på sine kunder og få dem endnu tættere på webshop, uden de skal klikke alle mulige steder hen og fragte dem hen på jeres webshop. Som sagt er det ePay, som der står for den her løsning, og det koster 99 kroner om måneden, efter man har oprettet sig gratis. Og det fungerer egentlig bare sådan, at det er en del af Facebook-siden, og I kan se her, hvordan det ser ud i et eksempel, som ePay selv har lavet, hvor man simpelthen kan shoppe frugt, eller hvad end de her varer nu må være. Og det rigtig smart, det er, at man kan faktisk implementere den selv samme webshop layout og design, som man har på sin rigtige webshop, ved at simpelthen at kode den direkte ind. Og man kan få det til at hænge sammen, så det går fra samme konto, så det i princippet er 2 butikker, men kun med én administration, hvilket jo faktisk kun gør det nemmere. Dagens klip er produceret i samarbejde mellem Bremer og Bensten og E-Business Randers.